Vi gør det her hver weekend fra nu af. Kom, kør. Har vi lige at gå om først? Yeah. Yeah. Så kører han pik i stiv afsted. Og så kommer Grummis. Hold kæft, hvor er det britjagtigt. Det er sindssygt fedt. Mega fedt. Det er det, han kan gøre det. Den kan ikke. For helvede. Og frem! Stop, okay, Bjørn, stop, Bjørn. ikke mere nu, Gorm. Nu er det Bjørns tur. Nej. Prøv lige at sige det, Bjørns tur nu. Bjørn. Ordentligt kover. Nu kommer den. Nej, nu kommer Gorm igen. Landmanden er begyndt at gå derovre, så må ikke at Pakke sammen. køre. Jeg dør igen det. Hvad siger du til det, Kasper? Hvordan var det? Fuck off, det var fedt. I like, ligesom Stoffer ville have sagt. 1900 Grønland Langkål. Gå væk! Auf Wiener Schnitzel! Auf Wiener Schnitzel! Det er godt, du havde en bil på der. Jeg ligger på en motorcykel. Nej, det må I holde op. Kærlig.